Sådan er livet jo for fanden. Ja. Ja. Den er over skoven. Der er nok et fairway. Den hedder Lars Peter. Har du med Callaway? Nej. Nej. Prøv lige at ramme Lars Peters hus. Hvor det ligger, det lige fremme, ikke? En kilometer. En kilometer der. Hold da kæft, den er godt ramt, det der. Ja, den er lige højere, hva? Kommer nogen? Okay. Ja, for ellers. Den er ja, lige før green. Godt slag. Hvad, sidste år, der brugte du... Jeg har faktisk haft tilfreds med det. Det er en rigtig fedbo. Det var en glæde. Med shank? Okay, det meste har jeg ikke shanket. Må jeg tage på slagbo? Ja, du skyder bare. Er du sindssygt? Du skal nok have været golf i stedet for fodbold, tror jeg. Det var med Torbjørn. Det var så mit andet slag. Dejligt.